Fyn er noget ganske særligt. Her finder du H.C. Andersens eventyr og en helt unik kyststrækning. Det kan trække turister til. Men turisterne kommer ikke sig selv. Oplevelser og aktiviteter skal trække dem til. Det maritime Fyn har et nationalt fyrtårn, det sydfynske øhav. Med en natur- og kulturarv af international værdi. I 2015 leverer det sydfynske øhav oplevelser i verdensklasse. En bred vifte af salgsbare oplevelser og aktiviteter trækker turister til, også uden for sommersæsonen. Nye samarbejder mellem overnatningsvirksomheder og udbydere af oplevelser og aktiviteter har skabt fornyet vækst af hele den fynske kystturisme. Dette har gjort forlængede weekender i vinterhalvåret til en væsentlig større indtægtskilde. Den aktive weekend indeholder flere valgmuligheder. Vennerne her har valgt undervandsjagt. Med en kort instruktion og leje af udstyr hos en privat udbyder var efterårets weekendoplevelse i Øhavet helt i top. Undervandsjagt er blot et af de mange nye tilbud. Områdets overnatningsvirksomheder har også fået flere oplevelsesmuligheder til den aktive børnefamilie. Familien her har valgt at følge i sporene på en forbryder i Forborgs gader. I en interaktiv forbryderjagt slutter sporene på Rets- og Strafmuseet, hvor familien må stå til ansvar for sine gerninger. Det hele foregår via en app, som udvikles af Øhavsmuseet via Destination Fyn-projektet. Cirka 20% af alle sejlere i Danmark overnattede i 2011 i Øhavet. Et stort marked, som desværre har været svært at lokke væk fra båden. Nye aktiviteter og oplevelser målrettet løssejlere har lokket dem og deres penge på land. Familien betalte gerne for, at også konen fik en god ferie. Med arrangeret transport, instruktion og leje af hest og udstyr blev alle glade. Nye aktiviteter og oplevelser har bragt Fyn i front. Det maritime Fyn, H.C. Andersen og oplevelserne trækker turister til. Det sydfynske øhav leverer oplevelser i verdensklasse. Det sydfynske øhav, en del af Destination Fyn.